Hej, jeg hedder David Fresh, og Good Evening Europe. Good evening, Europe! Vi er nødt til at starte med at snakke om det her med, at du rent faktisk snakker noget dansk. Hvad er din relation til Danmark? Jeg boede i Danmark fra jeg var 1 år til 9 år gammel, så jeg lærte dansk på det samme tidspunkt, og jeg lærte at snakke, men jeg har ikke snakket så meget dansk siden. Så jeg snakker jeg har ikke så mange ord, men jeg kan sige den som en dansker, tror jeg. Og du forstår, hvad jeg siger? Ja. Perfekt. Jeg læste Anders And Blom for nogle år, efter jeg flyttede til Island, så jeg... Fedt. Hvis vi starter med at snakke om Think About Things, kan du tage os igennem den proces, du havde med at skrive sangen? Den tog ret lang tid fra hvad jeg er vant til, fordi den skulle være for Gangnam Magnet, men den skulle også være for Eurovision, og den skulle også være for Sønkerkatten og for videoen, så den skulle fedt til ret mange ting. Men jeg skrev den, og jeg tror det var en måned eller sådan noget, fra jeg startede, og indtil jeg havde sangen. Og du vidste allerede fra starten af, at den skulle være med i Sønkerkatten? Ja, jeg skrev den for det. Da den så udkom, du var en af sådan, de helt store favoritter til at vinde det hele nede i Rotterdam. Hvad var det for nogle reaktioner, du fik? Hvordan oplevede du hele den modtagelse, den sang fik? Når den først kom ud, så var den ikke så populær. Det var ikke før den videoen, den havde noget traktion, at vi blev sådan mere favoritter. Men det var noget, jeg havde ikke nogen anelse om, at det ville ske, så den fløj meget højere, end jeg havde troet, den ville gøre, hvis vi gik til Eurovision. Da du så får at vide, at ROV gerne vil have dig tilbage i 2021, følte du, at der lå et lille pres på dig nu, hvor at du også havde været favorit her i 2020? Der var ikke mere pres, fordi at vi var en favorit. Det var bare, fordi vi kommer igen med vores tredje sang som Gangnam Magnet. Gangnam Magnet er ikke et rigtigt band. Vi satte det sammen for Eurovision. Så det var mere bare at leve op til min egen syn af, hvad det skulle være. Og hvornår vidste du, at det var 10 Years, der var den rigtige sang at gå med? Jeg skrev den også for Eurovision, så jeg lavede nogle demos, og jeg tror, det var den 12. demo, der blev 10 Years, og jeg vidste det meget. Jeg vidste lige, ikke om lidt, lige med det samme, at det var det. De sange, som du har haft sendt ind her, de har været nogle meget personlige sange. Den første handler om din datter, den her handler om din kone. Er det vigtigt for dig, fordi din kone er også med i Gangnam Magnet, er det vigtigt for dig, at hun er med igennem hele den her proces, og igennem alt det, du oplever med Eurovision? Ja, det er vigtigt for mig, at hun er med i hele mit liv. Alt jeg laver, jeg lader hende lytte til det, eller se det, eller hun har altid en opinion, ja. som jeg rigtig tager ind. Er det fair at antage, at man godt kan kalde dig et familiemenneske, sådan på baggrund af de sange her? Ja, det tror jeg, at man kan. Sidste år, der var rigtig meget hype, og jeg forestiller mig, at du har glædet dig rigtig meget til at komme til Rotterdam. Hvad var det for en følelse, du sad med, da du fik beskeden om, at Eurovision var aflyst? For sangen, så var det ikke så slemt, fordi den var allerede meget større, end jeg troede, den ville være. Så det var mere det, at Gangnam Magnet, vi kunne ikke gå og
opleve Eurovision. Det var meningen med at være med, var at actually være med. Og hvordan bliver det så endelig i år at kunne tage Gagnamak-delen med til Rotterdam? Jeg håber bare, at vi kan gå til Rotterdam. Det bliver den rigtige ende til det her Eurovision craziness. Og under den her lockdown-periode, der lavede du sådan nogle koncerter. Det var også der, jeg fandt ud af, at du talte dansk. Hvad gav det dig at lave de her sessions? Jeg kan rigtig godt lide at lave cover songs, så fordi det er ret friende, tror jeg, at man har en sang allerede, og det er bare at lege sig med den. Det er ikke at lave en ny sang fra grunden. Så jeg vil lave en anden af de samme koncert, men med andre Eurovision sange, som jeg vil have efter en måned, tror jeg. I forhold til i år, de sange, du er op imod og konkurrerer imod, har du haft mulighed for at høre dem? Ja, jeg tror, jeg har hørt alle sangene. Ja, min favorit er Ukraine. Go Away er et band, jeg kan ret godt lide. I forhold til staging, jeg ved, du har lavet en live-optagelse på islandsk tv. Bliver det meget i samme stil, det vi kan forvente derfra? Det, der er på Eurovision YouTube-kanalen, det er ret anderledes fra hvad vi vil gøre i Eurovision. Det ene, der bliver det samme, er dansen fra The Chorus. Nu har du lavet de her covers her. Har du sådan en favorit Eurovision-sang sådan gennem altid? Jeg tror, det er Sebastian Telliers Divine. Hvad er det, den sang kan? Jeg er ikke sikker, hvad det er. Det er bare en, som jeg har lyttet til. Måske også fordi jeg har lyttet til meget af hans musik. Ikke bare den sang, så måske det er mere ham, som jeg er fan af. Det aller sidste, du er i samme semifinale som Danmark, og vi har jo et dansk publikum. Nu har du en besked, noget du gerne vil sige til de danskere, der sidder og kigger med herude. Ja, hej danskere. Rigtig mange tak for at være jer, og tak for at lade mig være mig. Jeg håber, at I har et vældig godt liv, og jeg er rigtig spændt for at komme til Danmark og spille. Elsker jer.